Jeg har ikke været helt indstillet på, at jeg skulle gå op og præsentere mit eget indlæg. Selvfølgelig skulle det, jeg siger, have noget med det at gøre, men jeg synes faktisk, I skal gå hjem og læse mit indlæg og de andre indlæg naturligvis, og så vil jeg ikke besvære jer med det ved denne anledning. Det er noget præget af min baggrund. Jeg har været præst om en uge i 47 år, og det slipper man ikke helt uskadt fra. Så derfor vil selvfølgelig en række af mine eksempler på, at din stemme tæller, den vil være hentet fra den gejstlige verden, men ikke på nogen eksklusiv måde. Jeg tror, mange af jer vil kunne lægge genkendende til det. I stedet for havde jeg tænkt mig at bare nævne, ja, du vil spørge om noget. Ja, hvis du vil det, altså ellers så, jeg skal ikke afbryde dig. Jamen. Men altså, Bill Graham, ikke? Taler du om, ikke? Og Gunnar Nu Hansen, det er jo interessant. Ja. Og jeg har også et generelt spørgsmål, som siger, flere forfattere nævner, nu er Julie gået, hun har vist ikke nævnt nogen, men flere forfattere nævner jo nogle eksempler på gode stemmer, folk med gode stemmer, ikke? Og jeg tænker på nogle rollemodeller, men I nævner ingen nutidige, jeg vil heller ikke sige fremtiden, men altså nutidige rollemodeller, det forstår jeg godt, men du nævner det brillant, synes jeg, og karakteriserer det meget smukt. Så hvis du siger noget mere om Billy Graham og dine præster, som ikke er så gode til at følge op på ham, det må du godt sige noget. Okay. Jeg skal prøve at se, må jeg starte der, hvor jeg havde forestillet mig, Bare du vil begynde på det, så er det i orden. Jeg blev meget glad for, at Poul Møller nævnte nogle af de eksempler, jeg selv kunne drage frem på rigtig dygtige folketalere. Det var både Axel og Poul Møller. Jeg hørte dem fra, jeg var stor dreng. Axel Møller var efterslægter. Det er jeg også. Jeg mindes endnu, hvordan han holdt den årlige 4. marts, det vil sige fødselsdagstale på efterslægten. Jeg fik sådan en respekt for ham. Jeg sang i kor dengang. I efterslægtens kor, ligesom opførte kantate hvert år til årsfesten. Og det vil sige, at vi stod bag ved talerstolen og så Axel Møller. I ved, han var indenrigs- og boligminister i Eriksen Kraft-regeringen fra 50 til 53. Og han var en blændende taler, men hvad jeg opdagede, da jeg stod og sang i kor bag ved ham, det var, at han var en meget nervøs taler. Hans hænder sidrede og rystede, mens han holdt sin meget velforberedte og meget fremragende tale. Poul Møller har jeg oplevet mere som student. Han var lidt af et politisk forbillede for mig som ung. Jeg var god bekendt med hans søn Per Stig, som nogle af jer måske har hørt om siden. Og Poul Møller evnede det, at han kunne gå på talerstolen inde i Studenterforeningen. Og så kunne han holde en tale, for eksempel om velfærdsstaten på godt og ondt. Og det var en tale, han stod og skabte. Han kiggede ikke i et manuskript, han havde ikke nogen noter. Han kunne, om jeg så må sige, skabe talen på stedet. Og også derefter gå i dialog med de spørgsmål, der kom. Så det er sådan nogle af de eksempler, jeg kunne nævne, men både Axel Møller og Poul Møller er jo døde, så jeg er ikke helt kommet frem til det, du efterlyser. Nå, det er jo. Men må det ikke, det ofte er sådan, at der skal gå nogle år, før man bliver anerkendt som en stor taler. Samtidig er det måske ofte sådan, at der er noget, der overskygger ens meninger, ens position. Og lad mig give sig et eksempel til fra Museumsgalleriet. Jeg er hjælpepræst i dag på mine gamle dage, 20% ved Garnisons Kirke, og den absolut største prælat i Garnisons Kirke og taler, det var Ricard. Olfert Ricard, som er blevet ildebehandlet af eftertiden. Han var æstet, han var liberal teolog, og så havde han den evne, at folk gerne ville høre ham. Det vækker jo altid både mistænksomhed og sympati. Han gik på prædikestol i Garnisons Kirke, så var der hver søndag mellem 600 og 700. Det har været ikke i dag, skulle jeg lige så sige. Der var især mange kvinder, for han var også ungkage. På et tidspunkt måtte han fra prædikestolen frabede sig flere broderede sofapuder. Der var ikke plads i præstebogen bagved. Der er ingen tvivl om, jeg har aldrig hørt ham, men jeg har læst ham. Han var en stor stilist. Jeg vil bare lige nævne 2 eksempler, da jeg nu er blevet bedt om, hvor jeg mindes, at stemmen havde en afgørende betydning. Den første, det er et oplevelse, jeg havde, da jeg gik i 3. klasse på Prinsesse Charlottes skole på Nørrebro
Jeg havde en sanglærer, der hed Herr Olsen. Vi kaldte ham Lille Herr Olsen. Han sang for øvrigt i Bosen-kvartetten og var derfor ofte til stede under Giro 413. Herr Olsen synes, jeg havde en god stemme. En god sangstemme. Så han sendte mig til optagelsesprøve til sangskolen. Sankt Anne. Det var et ønske, som jeg nærede at komme på sangskolen. Jeg gik på Nørrebro i en skole, hvor der ikke var så meget sang, undtagen at vi vel og mærke sang morgensang hver dag. Men jeg ville gerne ud i en skole, hvor det at synge var en integreret del af det daglige liv, og både min far og hans onkel, som jeg opkaldt efter, havde gået på sangskolen. Så jeg traskede over til Stevnsgade skole, det var naboskolen, og gik til prøve for at komme på Sankt Anne sangskolen, og dermed kom til at synge i Københavns Drengekor, der den dag i dag synger om søndagen i Fruekirken. Det gik godt. Jeg har en pæn stemme. Det er ikke nogen fantastisk stemme, men en pæn stemme. Jeg kan synge rent. Jeg blev bedt om at synge i Østen stiger solen op a cappella. Ingen problem. Derefter havde jeg rytmeprøve. Det gik også godt. Hvorefter den rare mand ved klaveret sagde, at det er gået rigtig godt. Nu prøver jeg lige at sætte tonen lidt op. Og jeg har en erindring om, at det var nok en helt oktav, han lagde situationen op. Jeg husker i hvert fald meget tydeligt, at allerede på den anden og den tredje tone, så knækkede min stemme. Det er også andre, der har været inde på i dag, så knækkede min stemme, og jeg måtte gå hjem skuffet. Helt af det var mit første registrerbare nederlag. Skuffelse. Og jeg græd, da jeg kom hjem og ikke var kommet på sangskolen. Så kan jeg jo trøste mig med i dag, at 50 år efter kom jeg liv til at synge med Københavns Drengekor. Det var da jeg blev biskop i København i 1993. De synger jo i Domkirken, og jeg har stemme nok til, at jeg kunne synge liturgien med dem, når jeg vel og mærke møder op i god tid og synger stemmen op sammen med de øvrige korsangere. Så jeg fik 17 år med Københavns Drengekor. Det tænkte jeg ikke på den dag, jeg traskede hjem fra Stevnsgade. Jeg havde fået mit livs virkelig første nederlag. Det andet eksempel, det er fra kirkens verden. Det var min yndlingspræst, Pastor Rasmussen, i Simonskirken i Sjællandsgade. Vi kaldte ham Sir Henry, fordi han gik altid i hvid skjorte og butterflyer. Det var lidt usædvanligt på Nørrebro. Selv for prælater. Det bragte ham i en særklasse som en kendt offentlig person. Men når jeg husker ham og tænker på ham, var det først og fremmest, fordi han havde en fabelagtig, flot, kraftig, gennemtrængende stemme og var en eminent fortæller. Hvad enten det var på prædikestolen, eller det var i søndagsskolen, hvor han fortalte Bibels historie, det var altid direkte i øjenhøjde, og man kunne ikke lade være med at følge med. Han var selv skomagersøn fra Nørrebro. Og uden at tale nørrebrosk, så forstod han tonefaldet. Da jeg ung stod til er gået i kirke hos ham en julesøndag, og første salme, vi skal synge, det er en af de store adventssalmer, selvom det var efter jul, der hedder Op til dagen nu frembryder. Og organisten, Christian Thomsen, som var min spillelærer, og koret satte i med det, som Pastor Rasmussen mente var den forkerte melodi. Det er sådan den forkerte melodi, det vil sige, det er en melodi, man ikke bryder sig om. Det er ikke det, man har forventet. Så er det den forkerte melodi. Og det organisten havde sat i med, det var en melodi af lav, som hverken Gud eller hver mand kendte. Kun organisten og ordet. Det lød Pastor Rasmussen sig selvfølgelig ikke affinde med. Han begyndte at synge den romantiske melodi af Gade, mens han stod op ved alteret med ryggen til menigheden. Og da det øjensynligt ikke fik organisten på andre tanker, så gjorde han det, som jeg aldrig har oplevet siden. Han begyndte langsomt at gå ned ad kirkegulvet under gudstjenesten, ned mod orgelpulpituret, der hang oppe på sin præstesagens højde. Han holdt sine tommelfingre her godt i reværen, så han op og sang Gades melodi, og koret holdt op ganske enkelt. De anede ikke, hvad de skulle stille op. Organisten fortsatte endnu en kort tid, så måtte hun også give op. Hun lænede sig ud over rækværket, og så sagde hun, hvad er der i vejen? Lille Christa, sagde så Pastor Rasmussen. Lille Christa, du ved jo godt, at denne salme skal vi synge på Gades vidunderlige melodi. Ja, undskyld, sagde hun så. Og så registrerede hun op
Og så sang vi salmen forfra. Det har jeg heller aldrig glemt, for det siger jo noget om, at en stemme kan udrække her på godt, men det kan jo selvfølgelig også bruges den modsatte vej. Så noget gør indtryk, og vi har brug for nogle forbilleder, også selvom vi skal hente dem i historien. Jo ældre vi bliver, jo mere ser vi tilbage end frem, som Ambrosius Stubb siger, så mine billeder har altså også været hentet mere tilbage end frem.